Hej, jeg hedder Jakob. Jeg kommer fra fyringsolieonline.dk, hvor vi sammenligner priser på fyringsolie fra de store leverandører i Danmark. Det første du skal tjekke op på, det er, om der er vand på dit oliefyr. På det her fyr er der en lille låge, som man kan slå til siden, og der sidder et ur, hvor viseren skal være i det grønne område. Hvis uret ikke er i det grønne område, så sidder der typisk en lille hane. I det her tilfælde sidder den her. Og når vi åbner en lille smule på hanen, så kan vi høre, at der kører vand på oliefyret, og vi lukker igen. Du skal ikke lade dig snyde af, at der er lys i displayet, for på mange ældre typer af oliefyr, der sidder der batteri i selve styreenheden. Det betyder, at strømmen i huset kan godt være gået, eller sikringen til fyret kan godt være gået, selvom der er lys i displayet. Du skal kontrollere dit HFI-relæ, og det gør du ved at gå ud, hvor dine sikringer de sidder. Og HFI-relæet er ofte markeret med en enten blå eller rød farve, og den skal være opad for at være slået til. Her ses vandtrykket på fyret. Viseren skal være i det grønne felt. Den grønne diode lyser, det betyder, at fyret kører. Hvis fyret er gået i stå, lyser den røde diode. Hvis den røde diode lyser, kan du trykke på Reset-knappen for at genstarte dit fyr. I nogle tilfælde kan du være løbet tør for olie. Du kan altid starte med at kontrollere oliefilteret. Her kan vi se, at der stadigvæk er olie i filteret, hvilket betyder, at det i hvert fald ikke er problemer. Husk at kontrollere, at der er olie på din tank. I dette tilfælde ser vi, at der er 300 liter olie tilbage. Det kan måske være en god idé at bestille olie i god tid, da der kan være voldsom ventetid ved visse leverandører. Husk, at du aldrig skal lade dit oliefyr tømme hele tanken, da der ligger grums i bunden, og hvis den trækker det grums med ind, så er du nødt til at få en tekniker ud og skifte dyserne i dit fyr. Det var alt fra fyringsolieonline.dk for nu.